Til tapetopsætning bruger man følgende værktøjer. Man bruger en børste, man har en saks, man bruger en stagekniv, man har en kantrulle. Den bruger man, især når man støder tapeter sammen. En tommelstok til at måle med, og man har en spartel, som man bruger til at sætte ned til fodåbninger, til dørkarm, og så skærer man med stagekniven. Man har selvfølgelig også en svamp. Så har man også en tapetlinjal, som man bruger til, for eksempel når du flækker banerne, til at lægge og så kan tegne en streg. Vi har en loddesnor, som vi bruger til at kunne få sat tapeten i lod. Det vil sige, at vi sætter den ned langs samlingen af tapet, som det sidder i lod efter loddesnoren. Den klister, som jeg bruger som bygningstapetserer, det er en ren frustageklister. Faktisk dobbelt så stærk som de syntetiske klister. Du kan få dem ved nogle enkelte farvehandler. Som regel skal den bestilles. Jeg trækker tapeten igennem noget, der hedder en klistermaskine, som postmørklisteren. Og så har jeg en tomstok liggende på bordet, hvorfra jeg har selvfølgelig målt, hvor lang banen skal være, før trækker ud tomstokken inden. Nu skal den her bane være 3,20 meter. Det vil sige, at først har jeg trukket 2 meter ud, så trækker jeg 1,20 meter ud mere. Så er banen 3,20 meter. I dag er det muligt at leje både bord og maskiner ved byggemarkeder og byggerforretninger. I dag skal vi tale om, hvorledes vi gør en væg klar til tapetsering. I det her tilfælde har vi et lag tapet siddende på en gipspladevæg, og således har vi kun en enkelt samling. Det gælder om at få den samling jævnet. Nu har jeg spartlet en gang, men så oftest vil man være nødt til at give det 2 gange, og så med en slibning, så vil emnet og væggen stå klar til tapetseringen. Og efterfølgende er det nok bare at sætte tapeten op. Tag fat om tapetet med begge hænder og lad det falde ind langs med væggen. Lad loddesnoren falde ned langs med den første bane og lad tapetet flugte med den. Således sikrer du, at den første og de efterfølgende baner bliver sat korrekt op. Vær omhyggelig og glat alle lufthuller ud med børsten. Samlingerne trykkes ned med kantrullen. Når man skal forbi sådan en dør her, så skal man lade banen gå ind over døren i første omgang, og så må man klippe groft af. Man finder hjørnet på karmen og klipper op til hjørnet. Jeg stryger ned langs dørkarmen nu, og tilbage så laver du en streg med din saks og klipper efter stregen. Okay. Ved vinduer, der bruger du faktisk samme fremgangsmetode, som du gør ved døre. Du går ind over, klipper groft af, og tilbage så laver du en streg med din saks og klipper efter stregen. Og så har jeg en kontakt her, så jeg markerer med nogle små prik hjørnerne af kontakterne, hvor jeg kan se hjørnerne nu. Så klipper fra midten og ud mod de hjørner, jeg har lavet. Sådan. Man skærer uden at trykke. Man skærer forsigtigt. Men selvfølgelig klisterne er træværket. For hvis det sidder for længe, kan det faktisk gå ind og ødelægge træværket. Ja, når man når til hjørnet, så måler man 3 steder for at se, hvor langt der er fra kanten af samlingen og ud til hjørnet. Lægger man en halv centimeter til det mål, der er bredest. Jeg tog mål på hjørnet derovre først. Nu skal jeg flække banen. Så det normalt hjemmetapetserer, som gør som store fejl, det er, at de tapetserer med hele banen rundt om hjørnet. Og det må man absolut ikke. Og så tager det cirka 1 centimeter længere, halv til en hel centimeter længere, end hvad jeg målte det største stykke derovre. Det er for lige at lave en streg, så jeg har noget at klippe efter bagefter. Nu har jeg en bane, der er klar til at sætte op i hjørnet, som jeg har flækket i de mål, jeg målte før. Cirka en halv til 1 centimeter bredere end stykket er derovre. Som I ser nu, så går tapeten lidt rundt omkring hjørnet. Det vil sige, at hernede går det godt nok for meget over, men det er fordi, at hjørnet er skævt. Men det må jeg jo klippe noget af det af, inden jeg sætter den næste bane op. Jeg skal lade det gå rundt cirka en halv centimeter omkring hjørnet. Og det laver man overlæg bagefter med resten af banen i hjørnet. Nu har jeg sat banen til for oven, så der er et lille overlæg på cirka et par millimeter, kan man jo næsten fornemme her. Hvis du ikke gør det, så vil der danne det, vi kalder for trommeskind. Og
Og det vil sige, når tapeten tørrer, så vil den spænde ud, så du vil bagefter, når du er tør, kunne prikke hul i den. Det forhindrer man ved at bryde banen, ved at flække den og lave det lille overlæg. Når man er færdig, er det bare at nyde resultatet. Spørg ikke hvem som helst. Oscar Lex.